Alle tiders vand er et fælles projekt for de kulturhistoriske museer og lokalhistoriske arkiver i Storstrøms Amt. Sydsjællands Museum har i Kalvehave en lille særudstilling, der fortæller om livet i Langebæk Kommune i gamle dage og frem til i dag. Et af de gennemgående træk er vandets betydning i dagligdagen. En lille sød detalje er en miniatyrudgave af en jættestue ved Stensved, Sankt Plancha, der bevidner om tidligere dages storhedstid. Udstillingen løber frem til den 31. oktober og har dagligt åben. Der er for øvrigt gratis entré.